Velkommen i kassen med David Bjerre. Så har vi fat i science fiction thrilleren Prisoner X fra 2016. Fisher, why am I not surprised? Forgive the intrusion, Carmen, but you left me no choice. In the envelope is a directive terminating your leave of absence effective immediately. Since when did you become my boss? It's signed by the president. Well, you can tell the president that I've decided not to return to my job. Well, you can tell him that yourself. But first, I need you to hear me out. The data disk contains a brief on a prisoner I've been working with for years. An extraordinarily dangerous individual who holds the fate of our world in his hands. So that was your top secret assignment? Look, I kept you out of it for your own good. Yeah. But now I'm desperate. I need help. You have the entire agency at your disposal. I need someone I trust. En mand kører galt en sen nat på en mørk vej. Det er naturligvis noget, der sker tit rundt omkring i verden, men lige i det her tilfælde, der er situationen speciel. For da politiet når hen til manden og får undersøgt bilen og sådan noget, så finder de ud af, at der er et par kilo plutonium i bagagerummet. Så det er ikke så godt. Og det hører sådan set med til historien, at vi er i årstallet 2002. Så det vil sige, at post-9/11 paranoiaen er i max i øjeblikket simpelthen. Så en mand med plutonium i bagagerummet, det kan betyde kun én ting. Han er terrorist, så han bliver anholdt, han bliver ført afsted til et CIA black site, og han bliver forhørt grundigt. Den her stakkels mand. Og efter længere tids intenst forhør, læs tortur, som ikke har nogen som helst effekt på den her mand, så giver manden pludselig sine fangevogtere en liste over tal. Og den her liste viser sig at referere til begivenheder, der ikke er sket endnu. Den første begivenhed på listen er næste dag, så man kan simpelthen hurtigt teste, hvad den her liste er, og hvad den går ud på. Så han har altså leveret en liste over fremtidens begivenheder. De næste 140 år, tror jeg det er. Og da man får analyseret den her fanges blod, så viser det sig også, at hans krop indeholder noget nanoteknologi, eller noget i den stil, der slet ikke er opfundet endnu. Så den her mand, Prisoner X, han er fra fremtiden, simpelthen. Og det var altså i 2002, så springer historien frem til 2017, 15 år senere. Her møder vi CIA-agenten Carmen Rees, der i øjeblikket er på orlov, men hun bliver kaldt ind igen af sin gamle flamme og tidligere kollega Fisher. Han virker totalt paranoia over noget, og han er desperat brug for hendes hjælp til den her situation. Det handler stadig om den her fange, Prisoner X, der nu har været spadet inde siden 2002. Og Carmen får simpelthen til opgave at kigge nærmere på den her sag med den her fange, hvad det han har gang i, hvad det han ved, og det går snart op for hende, at der er virkelig noget mærkeligt ved den her fange. Næsten øjeblikkeligt, så får han fjernet enhver tvivl, hun har, om at han er fra fremtiden. Ved en demonstration simpelthen. Og det efterlader jo hurtigt en masse andre spørgsmål for agenten her. Altså, hvem er den her mand i virkeligheden? Hvad er hans plan? Og hvor meget af det, han ellers siger, er sandt? Fordi han virker også sådan lidt skummel, manipulerende, den her mand. Og mens alt det her foregår så udenfor i den virkelige verden, der bliver situationen mere og mere kaotisk. Der er utallige konflikter på verdensplan, der truer med at forvandle sig til krig. Der er en række terrorangreb, der får mere og mere blodige konsekvenser. Og det virker som om den her mand, Prisoner X, har noget med alt det at gøre på en eller anden måde. Og hvordan alt det så præcist passer sammen, jamen det er simpelthen det, som agent Carmen Rees, hun skal prøve at gennemskue, og det er altså noget af en opgave, hun har foran sig, den stakkels agent. Ja, det er simpelthen historien, som Prisoner X vil fortælle. Og filmen, den er instrueret af Gaurav Seth.
Han er vist nok indisk, så hvordan man helt præcis udtaler fornavnet, skal ikke helt gøre mig klog på. Han har ikke lavet så forfærdeligt meget andet. Han har lavet et par film, og før en, der hedder Entangled fra 2019, står han også bag. Ellers kender jeg ham ikke sådan synderligt. Det er Michelle Nolten, der spiller Agent Carmen Reese, og hende har man måske set i sådan tv-serier som Saving Hope eller Impulse. Hun har været med en del ting. Lederen af det her Black Site, som bliver kaldt The Sandbox, han hedder Jefferson, ham møder vi undervejs, og han får en vigtig rolle at spille i historien. Den her karakter bliver spillet af Julian Richings, og det er ham, der har det her virkelig karakteristiske ansigt, som man måske kan huske fra Cube, hvor han er med i, eller Urban Legend, hvor han spiller den mærkelige vicevært. Han er også med i Kingdom Hospital tv-serien og Man of Steel. Alle mulige ting, der går han op i, og han har det her virkelig mærkelige karakteristiske ansigt. Man kender ham øjeblikkeligt, når man ser ham. Så har vi Fisher, der bliver spillet af Damon Runyon, som jeg ikke kender. Han har lavet masser af kanadisk stof, og mange af de her kanadiske skuespillere er også tit gæstestjerner i enkelte episoder på tv-serier. Det har han også lavet, så man har muligvis set ham før. Han virker helt vildt bekendt, men jeg kunne altså ikke lige sætte fingeren på noget, jeg havde set ham i. So be it. Og som Prisoner X, der har vi Romano Osari, som vi rent faktisk har haft i kassen før. Han var åbenbart med i 2015-filmen Gridlocked, selvom det kan jeg faktisk ikke rigtig huske. Og han dukker også op i sådan noget som White House Down og Punisher Warzone. Han har sådan et arabisk udseende, så det er måske derfor, han dukker op i nogle af de her ting. Men ja, ham skal jeg ikke gøre mig super klog på. Derudover så møder vi altså også et par andre. Vi møder på sådan et par vagter i den her facilitet. Vi møder rent faktisk også den amerikanske præsident undervejs, som altså er en fiktiv præsident, Charles Turner, præsident Turner. Men ja, ellers så har vi ikke særlig mange karakterer i den her film. Vi er lukket ind i det her Black Site, det her Black Site facilitet, hovedparten af film, og der er de her ganske få karakterer, vi har arbejdet med. Det er simpelthen Prisoner X. Now that you are going to be my new best friend, I'd like to know a little bit more about you. What would you like to know? Like, what have you been up to since all of this began? I served in Iraq for a while. Ah, searching for those elusive WMDs, I suppose. In the beginning, yeah. Then the insurgency began and my assignment changed. Suddenly I was given hundreds of shackled prisoners and this checklist that made no sense to me. At the time. A checklist? We were told that our suspects would be in their 20s to 30s. They wouldn't be Iraqi. Probably not even Middle Eastern, but that they would have strange accents. Or maybe they wouldn't have an accent at all. I tortured them. Because I was told that these foreigners would display an extraordinary tolerance to pain. Even in the worst interrogations. Tailored jeans and nanodevices are quite common in my world. Det burde være almen kendt viden på nuværende tidspunkt, at jeg er en sucker for den her slags film. Sådan en film, der har et cool lille mysterium, eller en fed idé, og så bare en god stemning. Sådan et eller andet lille clever trick. Et godt tænkt plot. Det er altid en god ting. Og Prisoner X arbejder naturligvis med det her tidsrejsekoncept. Det er en vigtig del af historien, men det er altså kombineret med noget større. Der er en eller anden form for større plan i spil, fornemmer vi her i historien. Det her er altså ikke bare historien om en mand, der er rejst tilbage i tiden. Det her kommer til at handle om hele menneskehedens skæbne på et eller andet plan. Jeg kommer til at tænke på sådan en film som Predestination. Den har sådan lidt af det samme i sig, og In the Shadow of the Moon, som var fantastisk, som man stadigvæk kan se på Netflix, den dukkede også hele tiden op i mit baghoved, fordi den havde det her med, ja, det virker som om det er et simpelt koncept, men der er et eller andet stort på spil bag ved det her tidsrejsekoncept, og den her ene mand, der rejser tilbage i tiden, eller ene kvinde i den films tilfælde. Jeg blev også mindet om Tenet
undervejs i den her film, den har også noget af den her, den vibe, som, som Prisoner X har på et lidt andet budget naturligvis. Så Prisoner X får bygget en god stemning op omkring det her mysterium, der er på spil. Vi fornemmer paranoiaen, og vi fornemmer det her følelsen, at verden er på kanten af krisen uden omkring den her facilitet. Og samtidig så skal vi altså behandle det her fascinerende mysterium i centrum af historien. Den her gåde om den mærkelige mand fra fremtiden. Og ja, det spiller sgu meget godt sammen. Det er altså meget cool. Og så man kunne også spørge sig selv, hvor fanden har man ikke hørt om Prisoner X før? Fordi det har jeg i hvert fald ikke, før jeg pludselig faldt over den ene eller anden sammenhæng. Og det kan, jeg kan faktisk ikke engang huske, hvor det var nu. Men jeg går ud fra, at det ikke er mange, der har hørt om den her film. Det virker ikke som om, den har sådan den store following. Jamen, grunden til, at man ikke har hørt om den, det er simpelthen, at det her, det er en relativt low-budget kanadisk film. Og hvad jeg kan gennemskue, så er den delvis finansieret på Indiegogo, sådan en af de her crowd-finansierede site. Og jeg synes, det er meget svært at finde noget yderligere information om den, så jeg kender ikke rigtig historien bag den her produktion, men det er altså en lille low-budget produktion, det her. Prisoner X er heldigvis en af den slags low-budget film, der gør det rigtigt. Low-budget løsningerne, en del af dem i hvert fald, er bygget ind i selve konceptet på filmen, fordi den udspiller sig jo hovedsageligt inde i den her hemmelige militære bunker, det her Black Site, The Sandbox. Og jamen, det er jo sådan et sted, hvor der er lange tomme gange og tykke bare cementvægge, og der er ingen vinduer nogen steder. Så man behøver, det kan man skyde på en simpel måde og lave et simpelt kulisse nogle gange og slippe afsted. Man måske nogen købet skudt i en rigtig sted, det ved jeg faktisk ikke. Men det betyder altså, at filmen kan også klare sig med sådan en simpel, clean scenografi, uden at det generer, fordi der vil ikke være fancy ting i sådan en facilitet. Alt vil være kogt ned til et minimum, og specielt i Prisoner X's celle vil der ikke være særlig mange ting, fordi det vil han ikke få lov til at have ganske enkelt, fordi han er taget til fange. Så det giver altså mening, det er bygget ind i konceptet, nogle af de her begrænsninger, som man måske kunne forestille sig sådan en film her kunne løbe ind i. Og den er også god til andre low-budget løsninger, der giver sådan lidt stemning undervejs. Tag for eksempel sådan noget som, at på et tidspunkt, så ankommer vores agent til et eller andet sted, og så kigger hun op mod himlen, og så hører vi lyden af en helikopter, der flyver forbi. Og så fortsætter scenen, og det er bare sådan et henkastet øjeblik, der giver lidt stemning, og det er faktisk så henkastet det her øjeblik, at man måske ikke engang kan bemærke, at vi rent faktisk aldrig ser helikopteren. Der er kun lyden af helikopteren, og så en skuespiller kigger op, men det er nogle gange nok til bare lige at skabe den her vibe, og så tænker man måske ikke over det, hvis scenen er hurtigt videre, og ja, yeah, well, det er en billig low-budget løsning, og hele det her, hele stemningen ude i verden udenfor, bliver også vist bare via tv-nyhedsindslag. Og nogle gange, så er de ikke engang i fokus. De kører bare sådan i baggrunden, sådan, og så hører vi lyden af dem, og nogle gange hører vi også kun lyden af dem, og ser aldrig skærmen. Så det er sådan en low-budget, en effektiv low-budget måde at lave tingene på, der ikke sådan virker påfaldende og irriterende. Det giver faktisk meget god mening, når musikken spiller, om jeg så må sige. Men det her lave budget, som filmen har, det betyder selvfølgelig også, at der ikke er råd til de her vulgære visuelle påfund undervejs. Der er ingen kæmpe actionscener, der er ingen komplicerede visual effects. Det er sådan set ligesom bare, det må man tage og acceptere. Og det eneste sted, hvor jeg virkelig savnede, at filmen havde råd til en lille smule mere, havde haft bare lidt flere penge, det er det her med, at der er det 15 års tidsspring i historien. Altså, vi går fra 2002 til 2017, og det kan filmen ikke rigtig sælge, fordi skuespilleren ser ens ud. Der er måske en, der har lidt flere skægstubbe i den ene tidsperiode end den anden, men det er sådan set det eneste, og der kunne man måske godt have savnet lidt old age makeup eller bare sådan et eller andet, der lige gjorde, at det så lidt mere sådan troværdigt ud, at der var det her 15 års tidsspring. Men altså, Det er faktisk et lille punkt, og det vil jeg ikke rigtig brokke mig særlig meget over. Alt andet lige, så går det nok. Filmen sælger illusionen, når det kommer til stykket. Og det er simpelthen bare den film, vi har med at gøre her. Prisoner X er skåret ind til benet. Der er ikke særlig meget lir. Det er dialogen og historien, der er det vigtige her. Tag for eksempel sidste scene i filmen. Ingen spoilers, bare roligt.
men den er lavet i et skud. Altså en indstilling, en kameraindstilling, et skud uden klip. Så det så simpelt kan man også gøre det nogle gange. Og faktisk er den her film så simpel og clean, at mange af den scener føles næsten som teater, som om man har filmet teater. Og måske er det i virkeligheden en god beskrivelse af Prisoner X. Den ligner nogle gange et teaterstykke, hvis Chris Nolan havde lavet det her teaterstykke. Et teaterstykke om tidsrejser og vanvittigt komplicerede ting. Hvis Chris Nolan havde lavet sådan et teaterstykke, og man havde filmet det, så havde det måske set sådan her ud. Det kunne man godt forestille sig. Men naturligvis, hvis vi bliver i Chris Nolan-stilen der, så er der ikke noget, der er simpelt her alligevel, når det kommer til stykket, fordi filmen arbejder altså med et relativt kompliceret plot alligevel, selvom den er så meget skåret ind til benet og så clean. Og det er som om Prisoner X bliver ved med at ændre på sit plot og sit fokus undervejs på en ret fed måde. Det er ligesom om, man føler, at den her film nærmest er sådan en Rubik's Cube af et mysterium, der sådan bliver ved med at se anderledes ud, når man sådan rykker rundt på siderne. Og, altså, den starter om det her simple pitch, hvem er den her mystiske mand, og senere udvikler det her mysterium sig. Altså, okay, vi accepterer, at han er fra fremtiden, men now what? Hvad er hans mission? Er han den eneste agent for fremtiden, hvor hans tidsmaskine, alt det her løjser, det er naturligvis et spil, det er en del af vigtig del af plottet, men der stopper filmen ikke. Den bliver ved med at udvikle det her mysterium og hive andre tråde ind i plottet. Den begynder også at udvikle sådan et lille mormysterium, sideløbende med hovedplottet. Et locked room mormysterium, for det ikke skal være løgn. Og så bliver der også en konspiration blandet ind i historien som sådan et ekstra lag i plottet. Vores heltinde, hun må pludselig jage en muldvarpe, som hun mistænker er inde i den her lukkede facilitet, der leverer informationer til folk udenfor. Og mens alt det her sker, det her komplicerede plot med alle de her facetter, jamen så bliver filmen ved med at springe frem og tilbage mellem 2002 og 2017, og blandet ind i det, så er der også nogle flashbacks til andre begivenheder ind imellem de her to tidsperioder. Så, men man kunne måske sige, at det lyder vanvittigt kompliceret, og det kan, sådan kan en Rubik's Cube jo også nogle gange se ud, men altså når alt kommer til alt, så er der måske fordi den her film er så simpelt konstrueret, når alt kommer til alt, så er det faktisk nemt at følge med i plottet, selvom der er alle de her facetter, de her lag og de her sidehistorier og tidsspring, alt det her løjser. Filmen kan faktisk godt holde de bolde op i luften og få os til at følge med, og uden at man bare sidder og giver op og siger, okay, lad os se, hvad der sker til sidst. Det synes jeg ikke, man gør undervejs. Jeg synes, man er med hele vejen igennem, og kan holde styr på det her plot. Og der venter altså en god overraskelse undervejs i Prisoner X. Den film har nogle gode twists op i ærmet, og de skift, som filmen tager undervejs, og det her med, den bliver ved med at hive nye plot tråd ind. Det gør altså, at historien hele tiden er frisk og fascinerende, så jeg er faktisk med fra start til slut. Og for at det ikke skal være løgn, så ender alt det her rent faktisk med at falde i hak. Det ender med, at alle de her tråde, alle de her sideplots, alle de her lag, de ender med at passe sammen i sand Rubik's Cube-stil, så ender vi med at få nogle sider, der har den ens farver, og det er selvfølgelig en rigtig god ting, og det er også med til at gøre den her film et hit for mig. Og ja, så kunne Chris Nolan jo eventuelt lige se den her film, og så bemærke, at man kan altså levere et kompliceret plot, og få det til at falde sammen på under 2,5 timer, som man plejer at bruge på det, eller mere. Prisoner X her, den spiller 88 stramme minutter. That's it. Som nævnt tidligere, for lige at opsummere. Ja, det her, det er åbenlyst en low-budget film. Det er en klaustrofobisk film, det er en stille film, det er en lille film. Og jeg vil også godt indrømme, Prisoner X, altså det lyder som en dum titel, men det skal man altså ikke lade sig skræmme af. Åbenbart så er det her udtryk Prisoner X noget, man reelt bruger i virkeligheden om nogle typer fanger, der sådan er holdt hemmelige steder uden for lov og ret, fordi ja, man skal ikke bruge deres navn, så kalder man dem bare Prisoner X, så det er derfor, den hedder det. Det lyder sådan lidt poppet, Prisoner X, men ja, der er altså en grund til det. Men hvis man ligesom kan acceptere alle de her ting, jeg har nævnt undervejs,
budgettet, formatet, alt det her løjse, hvis man kan acceptere, at det her, det er indhold over stil, så venter der altså en cool lille science fiction film i Prisoner X. Jeg vil beskrive den her film som et lækkert lille måltid, helt uden tilbehør, helt uden garniture, serveret på en paptallerken. That's it. Det er, hvad den her film er. Men nogle gange så er den slags måltider en god ting, og nogle gange er den slags måltider, man får lyst til at vende tilbage til. Og jeg ved i hvert fald, jeg kommer til at vende tilbage til Prisoner X igen. Jeg glæder mig allerede til et gensyn med den her film. Så ja, som jeg plejer at sige, så har den jo gjort et eller andet rigtigt. Prisoner X er rent faktisk ude på dansk DVD. Den kan også fås på amerikansk Blu-ray på en MOD-skive. Jeg tror ikke, der er ekstra materiale på nogen af skiverne. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder for filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.